Altså, hvordan gik det til matematikprøve i går? Det gik lidt skidt. Jeg fik 10, og hvad med dig? Jeg fik 12. Hvad havde du fejl? Jeg havde kun 2 fejl, jeg havde fejl i de 2 sidste. To sidst. Ja, fordi jeg trækker. Jeg trækker faktisk lidt til chokolade nu. Og vi havde noget. Chokolade. Godt se alt Silver. bare. Det er ved med at blive. Hvad griner du af? Spis nu bare noget. Nej, der kan mig ud. Det var der i går. Nå, da vi gav ham det sult. Ja. Så han kom ikke i skole i dag. Jeg kom ikke i skole i dag. Hvordan smager den? Smager godt? Wow. Det er bedre end Snickers.